magasin, som har været udgangspunktet for flere af de interviews, vi har, har været rigtig, rigtig godt. Det giver den der lidt autentiske fængselsfornemmelse. Du glemmer det. Altså, du husker stadigvæk, du er stadigvæk inde i et fængsel, selvom det er jo et kæmpe lokale. Nå, jeg synes faktisk, at akustik og de ting, de har været helt perfekt til at, selvom vi har været 800 mennesker. Jeg kunne ikke se scenen så godt, hvor jeg sad, fordi jeg sad bagest i rummet. Men alle de skærme, der var sat op, og lyden, der fungerede rigtig godt, gjorde, at jeg havde en rigtig god oplevelse. God adgang til lyd, god adgang til scenen, god dynamik. Så det har været et godt samspil, der har gjort det interessant. Plus, at der er frisk luft, når vi skifter fra stationerne af.